Hvad så alle sammen, inden vi går i gang med videoen, vil jeg lige hurtigt give et shoutout til en anden video, der faktisk har været med i, som der tror faktisk, der er mange af jer, der ikke har set endnu. Jeg har altså været med i det, der hedder SG Podcast. For mange af jer, der ved, der kender, hvem sportsgaming er, måske der ikke særlig mange, der gør det. Det er altså dem, der ligesom afholder alle de her danske FIFA-turneringer, som i mange gange ser vlogs fra os fra osv. Selvfølgelig ikke mig, men fra Matt og JKA. Sportsgaming, de har altså deres egen lille podcast, hvor de har inviteret mig, JK, Opinji og mindst ikke FIFA Matt også på deres podcast. Så hvis I ikke har set den endnu, så ligger der et link til den nede i beskrivelsen, også lige i en fastgjort kommentar. Så hvis I som sagt ikke har tjekket den nede nu, så vil jeg virkelig anbefale jer at gøre det. Selvfølgelig, I skal lige se den her video færdig først, ikke? Eller det bestemmer I sådan set helt selv faktisk, men jeg vil så pris på, hvis den her video færdig også først. Men når jeg har gjort det, så kan I endelig gå ned og tjekke den ud. Vi beskriver en hel masse ting, vi kommer ud med en masse fede svar til nogle spørgsmål osv., som der sikkert er mange af jer derude, der kunne være interesseret i at høre om. Så hvis I kunne tænke at høre om det, igen, link nedenunder, gå ind og se den. Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til, hvad der desværre bliver de sidste Food Champions Rewards på min kanal i hele FIFA 17. Det er altså sådan, at så mange af jer nok ved allerede i forvejen, at FIFA 17 Food Champions er officielt afsluttet. Det er altså stoppet. EA har valgt fuldstændig at stoppe det, så man kan ikke spille det fremover længere. Og man kan så sige, at i dagens anledning har jeg valgt ikke bare at få sådan nogle helt normale Food Champions Rewards. Jeg har altså valgt at få nummer 8 i verden for den her weekend Food Champions Rewards. Og det er altså ingen ringer end Kolby. Andreas Kolby, som mange af jer kender selvfølgelig, for jer der har set min min infovideo, hvor jeg forklarede om, at jeg har startet det her nye hold op Creative Gaming, som jeg forresten har fået pisse fed respons for, så først og fremmest tusind tak til alle sammen for det, det skal I selvfølgelig lige have. Så hvis I heller ikke følger Kolby nu, så gå ned i beskrivelsen, tjek ham ud. Igen, der er link dernede, gå ind og følg ham derinde, han kommer til at poste, når han, og hvad kan man sige, når han laver ting, når han deltager turneringer og så videre, han kommer til at poste updates. Så hvis I gerne vil følge hans udvikling, så skal I naturligvis også gå ned og følge ham. Så er det altså langt og længe blevet tid. Lad os hoppe ind i rewardsene her. Vi kan se, vi kan hente præmierne, og vi kan se, det kommer altså frem på skærmen her. Ikke blot med, at Kolby blev nummer 8, så klarede han altså også så godt den her måned. Han blev nummer 4 for hele den her måned, og derfor får han altså også en Food Champions pakke top 100. Han får 3 spillerdragter og selvfølgelig nummer 8 weekly. Derfor får han 200.000 coins, en 400k packs og en top 100 pack fra, hvor vi får spillere fra juni måned. Fuldstændig sindssygt. De der 200.000 coins ruller bare ind. Gemmer, jeg ved ikke, hvad Anders gør med det, men vi gemmer dem sådan set bare i klubben, så han altid har dem. Vi kan se, at turneringen lukkede. Han blev som sagt top 4 månedlig, hvilket også i sig selv er sindssygt. Men desværre så kommer vi ikke til at åbne den pakke. Vi kommer ikke til at åbne den her, top 100 for at blive den bedste, eller top 100 i måned. Vi kommer ikke til at åbne den, han gerne åbne selv, og det er sådan set al respekt for, fordi det er ham selv, der har klaret det sådan set, så det er sådan set ham selv, der bestemmer. Han sagde, at han vil gerne foretrække selv at åbne den, så det respekterer vi selvfølgelig 100%. Vi kommer ikke til at åbne den pack, desværre lidt en skam, men igen, det er hans egen account. Han kan gøre, hvad han med den, så det er ikke, det er ikke noget, vi kan gøre noget ved. Sådan er det bare. Det respekterer jeg selvfølgelig. Vi kan se den første pack her, vi får ikke noget som helst, der er værd at beholde overhovedet, desværre. Kommer på de der 400k, der ligger derinde nu. Vi har stadig 300k packs. Lad os se, om vi kan få en walkout. Ikke noget der heller. Okay. Wow, okay. Det var sådan 3 rimelig okay flares. Så er det sådan en 7-fisher spiller, vi får. Det kunne lige godt have været en walkout, hvis det ikke var, fordi det var oplagt. Vi fik, hvem fik vi ellers? Handanovic. Okay, sådan lige de to, slovenske målmand der. Det er slovenske. Det er det, yes. Og så fik vi faktisk også Cavani. Jeg ved ikke, om man har tænkt sig igen med ham. Vi kan lige smide dem på transferlisten en gang. Og for resten fik vi ikke noget sådan specielt godt overhovedet, men stadig en okay pakke, sådan set, om man vil. Vi har 200k packs tilbage, vi hopper ind i den første her. Det er en garanteret walkout. Okay, let's go. Jeg nåede ikke at se, hvad flag det var, heldigvis. Lad os se flaget, der kommer. Lad os se flagene, der ruller ned. Det ligner noget portugisisk, og det ligner Pepe, vi får. Bliver det også det? Det bliver Pepe. En walkout fra Besiktas nu, fordi han er sådan set skiftet klub. Det ved jeg alle sammen. Selvfølgelig nok også godt. Pepe, vi kan se, at vi får en 88 rated der. Walkout. Ikke den bedste walkout, man kan få, men det er en walkout, så det tæller. Ej, yes, vi får også kampen, som stadig går for en lille smule, tror jeg sådan set. Og for resten af spillerne er der ikke noget specielt. Men hey,
En walkout. I'll take it. Og så har vi altså den sidste 100k-pack, inden vi hopper ind i den her helt specielle top 100-pack. Lad os se, hvad vi får. Kan vi få ind en walkout? Det kan vi desværre ikke. Stadig et par decent flares, og det ligner en Arda Turan fra Barcelona. Og det er det også. 4-4-7 Arda Turan. Ikke ligefrem specielt godt. Og hvad får vi ellers? Supersic, Quaresma. Ja, det var så ikke så fantastisk godt. Så det kan vi ikke rigtig bruge til noget, og derfor bliver det også bare kviksolgt. Ligesom det andet, der ikke kunne bruges. Så har vi altså til sidst den her pack her. Top 100 packen. Lad os tage hul på den. Lad os se, hvad vi får. Det er selvfølgelig en walkout. Jeg ser ikke, jeg kigger ikke på flagene. Jeg har ikke lyst til at se, hvad flag det bliver. Lad os se flagene, der kommer frem. Team of Season spiller. Han er fra Brasilien. Okay, lidt spændende. Det er en Fabinho. Okay, faktisk rimelig decent. Jeg ved ikke, om man, jeg ved faktisk ikke, om spilleren stadig overhovedet går for noget som helst. Men Fabinho er bestemt et rigtig, rigtig godt kort. Og hvad får vi ellers? Vi får også... vi får så bag ikke lige frem særlig godt. Ikke lige frem særlig godt. Ikke lige frem særlig godt. Ikke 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 særlig godt. Okay, det var faktisk en lidt shit pack. Men okay, det er... To be fair. Det har alle de her sådan... Lige siden, at de stoppede med at give... Altså, hvor de begyndte på det her med, at de gav sådan bedste spillere fra den bestemte måde, så har der bare aldrig været nogen gode for Champions Rewards længere. Fabinho er god nok i sig selv. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget han går for. Hans maksimal er på 190, så han kan ikke være meget mere end 100k, og det er han heller ikke. Han er ikke engang mere end 80k, så det var faktisk en virkelig shit. Og så får vi, ja, igen, de som spiller, men de går jo bare ikke for noget som helst. Ikke engang Villa, ikke engang Bakambu, ikke nogen som helst af dem. Så det var en lille smule skuffende pack, men hvad kunne man forvente? Det kunne være lækkert, hvis man kunne åbne den der top 100, månedlige pack, men den åbner vi desværre ikke i den her video. Well, det var altså det for den her Food Champions Rewards video. Endnu en gang, tusind gange tak til Colby for at lade mig åbne hans rewards, som altid. Der er link til hans Twitter nede i beskrivelsen. Hvis I ikke følger mig nu, gå endelig ind og gør det med det samme, som sagt, hvis I ikke har endnu. Men udover det, så er der faktisk gerne at sige en tusind tak, fordi som alle sammen, hvis I nød videoen, så kan du selvfølgelig ikke smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.